Jeg hedder Cecilie. Jeg er jordemoder og akupunktør og kraniosakralterapeut. Og det er mig, der har Freja Klinik. Og jeg behandler allermest kvinder og børn. Og de kvinder, jeg ser allermest, det er for eksempel de kvinder, som ønsker at blive gravide, som enten er i fertilitetsbehandling eller bare ønsker at hjælpe den naturlige proces godt på vej. Så ser jeg rigtig mange gravide, som kommer med forskellige graviditetsgener. Det kan være kvalme, det kan være smerter i bækkenet, hovedpine eller snoren i fingrene. Og så kommer der også rigtig mange gravide til fødselsmodning. Og så ser jeg også rigtig mange børn. De er ofte helt nyfødte eller helt op til 1 år. De kommer med forskellige koliksymptomer. Det kan være smerter i maven, forstoppelse, spændinger i kroppen, eller bare en masse uro, så de har udfordringer med at sove. Jeg hedder Heidi Holm. Jeg er fysioterapeut og personlig træner, og min klinik hedder Mit Kejsersnit. Det gør den, fordi at jeg primært arbejder med genoptræning og arvævsbehandling efter kejsersnit. Det gør jeg individuelt her i klinikken, men også som små hold, og faktisk har man også muligheden for at bruge min viden online, hvis man slet ikke bor i nærheden af mig. Jeg laver også andre ting her i klinikken. Blandt andet så har jeg manuel behandling af graviditetsrelaterede gener, og så har jeg træningshold for gravide. Selvom det meste af min uge går med at hjælpe gravide og nybagte mødre, så har jeg altså også flere, der kommer til personlig træning, som har andre ønsker for deres træning, og dem hjælper jeg også gerne med. Jeg hedder Susanne Christensen, og jeg er jordemoder og IBCLC-uddannet ammevejleder, og så er jeg indehaver af klinikken Jordemoren. Klinikken Jordemoren er en privat jordemoderscanningsklinik. Jeg har ansatte sonografer til at scanne, som også er et tilbud, hvor du allerede har mulighed for at komme fra helt tidlig graviditet. Jeg varetager selv en del af ydelserne på klinikken. Jeg har blandt andet jordemoderkonsultationer, som nogle vælger at tage i det private regi, eller kombinere det med dem, der også er i det offentlige. Så har jeg en del rebosomassage, som både kan være for at lindre diverse gener, man kan have i graviditeten, men også som fødselsmodning hen mod termin og over terminen. Så har jeg gravidmassage, som er en dejlig mulighed for at give kroppen velvære og afslapning og booste det her oxytocin-hormon. Jeg har fødselsforberedelse også, Vild med fødsel-konceptet, som jeg både kører i hold og også har mulighed for at tilbyde individuelt. Som IBCLC-uddannet ammevejleder har jeg også rigtig mange amme- og trivsels- og flaskevejledninger. Det kan både være her på klinikken, og jeg kører også meget gerne ud i hjemmene.